Tviskæg og Svend Auken og Svendborg og tak til alle, der har, for jeg kan, det er jo, altså, det er jo folk, der stemmer. Så man skal jo kunne finde ud af at gå på nettet, og det kan jeg desværre ikke. Ej, tusind tak. Det er en stor, og tak til Hvidsten og Hvidsten og Anne-Grethe og Anders Reffen og alle mine familiemedlemmer. Både som skuespillere og dem, der er oppe på Hvidsten Kro.